Brøndby for mig er et fællesskab. Altså, nu har jeg været siden jeg var 11 år, og jeg kender jo stort set alle trænere, ikke? Og det er bare super fedt at komme ned efter man er i skole. Så ned i kælderen, træne og sammen med sine venner og sådan, ikke? Det er ubeskriveligt næsten, det synes jeg. Ja, det er så kælder. Det er holdet altid. Det er det så umiddeligt omklædning. Det er, hvor jeg hører til. Jeg sidder over i hjørnet der. Ja, det er her, der bliver hygget. Der er frugt her, der er saft der. Det er her, der bliver fortalt sjove historier og ting også her. Det er overblik og sådan min måde at sætte mine medspillere op til. Gør mine medspillere gode. Og så teknisk med bolden, pasninger. Sådan flære med bolden, hvis man kan sige sådan. Altså, det er klart, da Zorniger kom til, ikke, så var det jo meget uden bold, og det var måske ikke lige min forces som sådan. Så det har der været rigtig meget fokus på, og det skulle jeg arbejde med. Og generelt, det defensive, det har altid været det. Og ligesom jeg har været helt lille, der har sådan været god i forhold til min overgang. Og så i 13-14 kunne jeg det godt sådan, at jeg gjorde det til 90% og ikke 100%. Så derfor har træneren ligesom været efter mig på den måde. Mm. Hele tiden at skulle presse mig selv og give mit yderste og så videre, ikke? Så går vi længere ned. Hvor alle de her ting er materialer. Så er der 17 omkring, der har også været en masse. Sin tid. Og det er fedt. Det kom lidt som en overraskelse. Altså, jeg har ikke rigtig prøvet det før. Og så synes jeg bare, det er fedt altså, at få at vide, eller få sådan en rolle af træneren. Ikke? Det viser lidt, om han viser tillid til en. Og det synes jeg bare er fedt. Det er lærer konstant. Jamen, som anfører, der skal du jo være der for dine holdkammerater. Du skal agere som et forbillede, hvis man kan kalde det. Men altså sådan der. Ja, være et forbillede, lad os kalde det. I medgang og modgang. Og det kan godt være svært, men ja. Det er en svær rolle, men det er fedt, og jeg lærer hele tiden, synes jeg. Så er der Sune, en U15-træner. Det er der er styrke over med det der pynt har været for lidt. Så er der U15-omklædning, der har også været lidt. Jeg kan både spille 6 og 8 inden central i banen. Og 6'er, der er det mest den der, der bygger spillet op. Kan for eksempel falde ned mellem forsvarerne og så føre den frem på den måde, sætte spillet op på den måde. Og så som 8'er, der kommer lidt længere frem på banen selvfølgelig. Og så skal jeg ligesom igen kreere spillet på den måde. Sætte spillet sammen med sådan en elastik, hvis man kan kalde det, mellem forsvar og angreb. Og så er det klart, når jeg anfører, så skal jeg jo selvfølgelig også, hvordan man kan høre. Så det er ligesom min rolle. Jeg er styrkerummet. Her jeg finder mig meget for tiden. Skal lige lægge lidt på. Og det gør det også. Så er der vaskerum, det er holdledens. Og så er der fysrum. Det er klart, det er et andet niveau end U19. Og derfor så går det hurtigere. Og derfor skal man selv tænke hurtigere. Og det er voksne mænd, du spiller mod, så du kan ikke gå halvt ind i tacklingerne eller løbe halvt tilbage eller sådan. Alting skal være 100%, og ellers så kan du ikke være med. Og det er fedt, det er presset en. Det har det. Så håber jeg da på, at jeg stadig er i Brøndby. Det gør jeg da. Det her, jeg brænder for hver. Det er en fed klub. Jeg kan godt lide det. Og så, ja, hvis man kunne gøre det ligesom de andre, der har slået igennem og score mål og ting, altså, så er det der bare en ekstra bonus. At se dem, som du har trænet med i ja, nogle år i hvert fald, slå igennem lige pludselig på den store scene, det giver dig blod på tanden og vidner om, at det ikke er så langt fra, som man tror måske. Så man skal jo bare tage chancen, når den er der, og så give den gas. Der kan man lige sove, hvis man er tidlig fri, f.eks. For nogle madrasser, sofa. Og som sagt er der fysrummet, hvor du kan få behandling og ja, bolde dig løs. Det er jo mit sidste ungdomsår, så det er at blive så hurtigt moden og spille voksenfodbold om et år. Ikke? Det er ligesom det gælder om. At blive klar til det. Hele tiden udvikle mig. Jeg drømmer om at slå igennem her. Altså, det er en fed klub, og jeg har været siden jeg var 11 år, så ja,